Laksen er en projektlederuddannelse i landdistriktsudvikling. Ganske kort fortalt. Det har været med til at give mig en masse redskaber til, hvad jeg kan gøre for at selv sætte noget i gang. Vi kommer selv med nogle idéer til, hvad der kunne være spændende at lave, og så også hvilke idéer, som folk kunne synes ville være spændende. Meningen er, at der ligesom bliver holdt liv i den her ydre gruppe, som vi er en del af. At der er nogen, der skal skabe nogle ting, nogle værdier for de unge mennesker. Det er super hyggeligt og fællesskab og socialt, det hele. Det er jo bare søde rare mennesker, og man bliver bare en del af det meget hurtigt. Jeg kan godt lide at lave projekter, og jeg kan godt lide at gøre noget for andre. Jeg føler, at jeg er med til at gøre en forskel. Det bliver værdsat, det jeg gør. Vi er jo bare alle sammen unge samlet om at lave forskellige ting. Man skal være med i Laksen, hvis man kan lide at få ting til at ske, hvis man kan lide at få ting fra papir til virkelighed. Man skal med i Laksen, hvis man kunne tænke sig at få nogle redskaber i, hvordan man styrer mennesker, hvordan man kommunikerer og hvordan man gør sådan nogle ting inden for projektarbejdets verden.